Mens vi lige sidder og venter på, at der kommer en livestream lidt senere i dag, så synes jeg lige, vi skal ind og så se, om ikke godt vi kan tæske Louis Musser en gang til i speedrun sammen med alle jer, der spiller med derude. Så tag lige og se videoen hele vejen til enden for at se, hvem er os, der egentlig får tæsk. Det kan godt være, jeg kommer til at afsløre for meget nu. Men hvis du ser videoen hele vejen til enden, så får du også mulighed for at se, hvem der bliver dagens subscriber. Du kan kun blive dagens subscriber. Hvis du trykker på subscribe-knappen, husk altid at like, og så tag lige og smid en kommentar, så har mulighed for at køle dit navn op på skærmen. Jeg synes også lige, du skal tjekke det merchandise ud, der er lige nedenunder, fordi det merchandise bliver ikke hængende for evigt. Vi kommer til at lave en ny serie på et tidspunkt. Så det, der er der lige nu, kan du altså godt betragte som en slags limited edition. Og hvis du har limited edition, så tror jeg så også, der kommer nogle fordele på et tidspunkt i nogle giveaways, hvis man kan vise, at man har noget af alt det her merchandise. Tag lige for at købe noget. Det kunne være super fedt. Lad os bare hoppe over til videoen. Ja, så er vi i gang med endnu et spil speedrun, og vi har Louis Musser med på linjen igen. Well, hello. Og hvis du kigger med, prøv lige at se her, hvem der er med her. Zoe. Ej, hej Sovski. Sovski er også med. Og nu skal jeg ikke sidde og byde velkommen. Prøv set, der distraherede du mig. Det var faktisk meningen, at jeg skulle være i gang med at tegne nu, men du distraherede mig. Prøv at se, allerede nu. Prøv lige at trykke på like-knappen, hvis I også godt kunne fornemme, at hun forsøgte at snyde. Hvem? Dig. Du distraherede mig. Hov, Kit Lay med hver også. Hej Leo. Leo-musser og Zoe-musser og Louis-musser. Nu er jeg jo lige lidt i tvivl om, hvad det er, jeg helt præcis vil lave. Men hvis nu man laver en... Kan man godt gøre sådan her? Så ved man, det bliver godt. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af, hvad der er, jeg er i gang med at lave. Men den fugl. Bliver... Ja, men den bliver rigtig fin, faktisk, den her fugl. Det tror jeg. Det håber jeg. Ej, jeg lander helt galt med den her fugl. Men... Vi snakker ikke lidt mere om min fugl. Så nu snakker vi bare om, at der jo senere i dag er livestream. Og det er altså en livestream, hvor vi holder et påske-event. Jeg ved ikke, om de selv kommer til at holde et påske-event inde ved Pet Simulator. Men vi kommer i hvert fald til at holde et Mr. Lame påske-event. Hvor der er en giveaway. Er du med på den, Louis? Ja. Ja, super. Jeg tror måske faktisk, vi skal herned. Kan man ikke godt gøre sådan her? Føler lidt, at min fugl den er forkendt til det her sted. Er den forkendt? Ja. Ej, nu bliver det lige til en anden slags fugl. Det var faktisk også meget sjovt. Ja, det her, det gik overhovedet ikke, som jeg havde regnet med. Men vi skal nok... der er kun 30 sekunder tilbage. Okay. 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 Indsend. Allerede? Ej, det er simpelthen ikke i orden. Åh, ja. Føler du dig god? Ja. Så. Ej, jeg tror, jeg... Den... Der tror jeg lige overhale på målstregen der. Den er godt nok lækker, den her. Sådan. Wow. Den vinder. Nu bliver det spændende. Hvis ikke den vinder, så stopper vi det her spil. Nu, den er fin. Ja, den... Jamen, det er den... Men det er fordi, de har lavet en Mr. Lame-ape-fugl. Kan du se det? Den er grøn, og den har solbriller på. Den er fin. Det er godt fundet på. Den har også det gule hår. Ja. Og netop fordi den siger pip, så ved man, at det er en fugl. Den får 5 stjerner. Den mangler godt nok et P, men det kan være, at det er fordi, den hedder pip. Pip. Wow. Okay, den er jo realistisk. Det ligner en blanding af en skildpadde og en gås. Hvad? Du har set, du vil aldrig nogensinde dis en tegning på den måde, medmindre du vidste, at det var min. Jeg nåede ikke at stemme på. Nej! Du snyder! Det gør jeg ikke med vilje. Jo, den er den for 3 stjerner. Jeg har skidt en 3. Ej! Prøv lige, det var så ikke det. Med vilje. Hørte I det? Louis det stemte ikke på min. Det var ikke med vilje. Okay, den er lidt badass, den der. Er det din? Ja. Nej, du skal stemme på den. Okay, men den får 4 stjerner.
5 stjerner så. Okay. Nå, den er kræer. Den er abstrakt. Den får 3 stjerner. Man kan i hvert fald se, at den sidder på et træ. Spørgsmålet er, om det er et æren eller en fugl. Den mangler den næb. Zoe! Man må ikke skrive sit navn, Zoe. Zoe. Når man skriver sit navn, så får man 1 stjerne. Ja. Du får 3 stjerner. Du får 3 stjerner. Den påskekylling! Den er fin. Det er den. Den får 4 stjerner. Nu går det lige halen. Ja, den er rigtig fin. Det er sådan en slags Twitter-fugl, faktisk. Ej, ja. Den er sød. Og vinderen er... Trummevivl. Ej! Ida, du er hende, der lavede den søde fugl. Ej, det er fint. Leo, han lavede pip-pip. Nej. Sådan, Leo. Pip-pip. Hey, vent. Var jeg slet ikke på... Jeg var på en 7. plads. Jeg lægger mærke til, at det er en del sidste plads. Ja, det er en 7. plads. Nej. Ej. Nej. Og det var fordi, du ikke stemte. Ja. Det lover jeg, at det sker ikke igen. Ja, så bliver du automatisk diskvalificeret. Nå. Siger hvem? Det siger jeg. Det er mine regler. Det er ikke sjovt. Hej, Maui. Jeg ved ikke, om I kunne høre det. Maui, han står og kalder uden for vores vindue. Nå. En frø. Okay. Den har I set. Det godt. Han har lavet den rigtig mange gange nu. Ja, men spørgsmålet er, kan man lave en anderledes frø, end man plejer? Det tror jeg nemlig godt, man kan. Så hvis nu vi laver... Ja, nu skal I se. I har jo set mig lave en frø før, og Louis har også haft lavet en før. Men kan man være sej og så lave noget, der er lidt uden for det, man plejer at lave? Kan du det, var Louis? Kan du det? Det er der gang i nu. Nå, jo. Eller... Se, så først så laver vi kroppen. Og så denne her gang, så gør vi det nemlig lige en lille smule anderledes. Vi laver lige kroppen, den skal lige have lidt forskellige farver. Ja. Og så laver vi lige et lidt mindre hoved. Hvordan ser så hovedet ud? Er det ikke bare sådan her? Jeg tror faktisk ikke, det her det bliver så godt, venner, som jeg lige har forestillet mig. Ja, I må godt lige bare for en god ordens skyld, så lige give mig et monkey army dab derude. Ja, okay, så indtil videre, så er det en bille. Jeg tror bare, at den skal have lidt mere lårbasse på, så er den der. Lårbasse? Ja. Then they will know. Så ved man. Ja, nu begynder jeg at blive bekymret for, hvad det er, jeg tegner hernede. Så, okay. Kan vi ikke godt sige, at det her det er formen? Det vil alle simpelthen kunne se, er en frø. Det er slet ikke i tvivl om. Den skal have lidt gullige øjne, fordi den her frø, den har det faktisk ikke så godt. Det er klap. Ja. Det er det faktisk også. Skal vi have lidt flere grønne nuancer af de mørke? Men lidt større... Sådan der. Kan man ikke godt gøre det? Man kan gøre sådan her. Sådan der. Og så se her. Allerede? En lille frø. Du skal ikke kigge herover på det. Ej, venner, I griner da ikke. Det her, det er rent faktisk en... Det her, det er rent faktisk en kunstnerkanal. Og det ikke, er det. Man må godt grine af kunst. Ikke mit. Mit skal vække nogle andre følelser. Ej, og nu, ej, nu løber tiden også ud. Lad være! Sker der med det ene ben? Nej, hvad mener du? Begge ben er da gode. Ej, hold da op. Ej, nu går tiden også. Nu er tid. Ja, det er på grund af mig. Ja. Ja, helt klart. Du distraherer mig. Ej, det er simpelthen... Ej, det er dårlig stil. Jeg synes, det er god. Det er simpelthen... Hvis jeg taber den her, ikke også? Hoppe. Ej, den er konge. Ej, hvor er det fedt. Ja, du får altså 3 stjerner, men den kreative. Det er en giraf, der hopper. Det kan jeg godt se. Det er altså en fin giraf. Og husk, det er kun mig, der må kritisere andres kunst. Kæt læge med 5 stjerner. Leo. Nope. Du får 1. Du får 3.
Nej, ved du hvad, du får to, for jeg kan ikke engang se, at det er en frø, Leo. Du har brugt mere tid på at skrive dit navn. Ej, det der, det er en Mr. Lame-Ape. Det er en Mr. Lame-Ape-frø. Frog Army Dab. Ej, den har nogle fine fødder, faktisk. Helt vildt. Nå, den er glad. Ja, det er. Men jeg kan ikke lige lure. Nå, så er det Kinrød. Nå, har den Kinrød? Har den ikke det? Jo, det kan godt være, det er det. Det kan også godt være, at den er syg. Det kan være, noget rød hund af frøer. Okay, den er sød, den der. Er det din? Nej. Den får... Ej, den får altså 5 stjerner. Den er virkelig sød. Den er godt lavet. Er det din, Zoe? Der er en frø, der strækker sig. Det var min. Nej! Du snød! Nej, jeg har ikke snydt. Den er den for 3 stjerner. Det er en frø, der dyrker yoga. Er det ikke det? Jo, den laver solhilsen. Ja, solhilsen. Zoe, nu laver du den igen. Ja, du får der en stjerne igen, Zoe. Du får 2 stjerner, ligesom Leo. Nå, man kan godt se, at den lige fået øje på en flue her. Okay, wow, den er jo... Jeg kan ikke engang selv rose den. Ej, hvor er den elendig. Har du stemt? Ja. 4 stjerner? Ja. Nu fordi jeg glemte at stemme sidst. Så det er simpelthen lagt sammen nu. Igen er jeg ikke engang på leaderboardet. Leo, nej, nej, nej. Hvad er det her for noget? Hvor ligger jeg overhovedet på listen? Hey, jeg ligger på en 5. Ja, jeg ligger på en 5. Ah, sammen med Zoe. Ej, sammen med Zoe, og jeg gav hende næsten ingenting. Det er simpelthen... Vi tager dagens subscriber. Dagens subscriber i dag er Malik Lundqvist. Malik, du har 100% ret. Det her, det er ikke bare de fedeste og sødeste fans, der overhovedet findes. Uanset hvem jeg hører af YouTubers stået, så siger de det, at vi har det, der hedder Monkey Army, som er en gruppe af folk, der bare synes, at det her, det er den fedeste kanal at hænge ud på. Det er noget af det heldigste og mest velsignede, man overhovedet kan komme til. Og I er hver af jer årsagen til, fordi I ser mine videoer, fordi I subscriber, fordi I liker, fordi I er med på Discord. Alt sammen er på grund af jer, at min kanal vokser så meget, som den gør. Husk, at lige om lidt rammer vi 25.000, og det betyder altså, at der kommer en 12 timers livestream, og jeg vil glæde mig til at hygge med jer i 12 timer. Sidste gang var det 24 timer, det var også hyggeligt. Lidt udmattende, men hyggeligt. Jeg glæder mig helt vildt til at se dig i næste video, eller i hvert fald i livestreamen senere i dag, men indtil da, der synes jeg bare, at du skal se en af de videoer, der kommer lige her.